Hej og velkommen til Santa Maria. I dag vil jeg vise, hvordan man laver en hurtig, nem og smagfuld nudelret. Grunden til, at vi gør det, det er, fordi vores markedsundersøgelse viser, at over 50% af danskerne efterspørger mad fra det asiatiske køkken. Så den nudelret, vi vil lave i dag, det er med vores udblødte ægnudler, lidt syltet rødløg, lidt blandet vokgrønt. Og så laver jeg den med kyllingestrimler i dag, men man kan selvfølgelig også lave den med vores pulled oats mindst eller et andet protein. Og så lige topper det op med vores coconut cream, rørt op med vand og vores lime wok krydret i. Derefter 2 minutter i marinaden. Så er vores 2 nudelretter klar. En med kylling og en med pulled oats mindst. De er jo alle sammen lavet med vores lime wok krydret i. Og så kan man altid personligt gøre det efter egen smag. Så har vi vores peri-peri sauce. Man kan også ønske vores sweet chili for eksempel. Noget teriyaki. Eller hvis man vil have ekstra spark i form af noget styrke, vores Korean style. Velbekomme.